grundpræmissen for hele vores visitation, det har været, at der skal ikke den her automatik ind, at når man får et tosproget barn, der tilflytter kommunen, så tildeler man per automatik ressourcer til en støtte til de næste 2 år. Mm. Vi går løbende ind og vurderer det. Nogen kan have et støttebehov på 3 måneder. Mm. Nogen kan have et støttebehov på 9 måneder. Nogen har et støttebehov, der rækker helt op på de 2 år. Så vi er simpelthen inde og vurderer individuelt i forhold til det enkelte støttebehov. Hvis en skole får et barn eller en familie, der er nyankommet, så er det, at man kan få en startpakke. Der er de 3 måneder, man bruger til at kortlægge, hvor er barnet. Finder man ud af, at det her barn det er simpelthen bare med, der er ikke behov for videre dansk som andetsprogsbasis, så søger man ikke. Tænker man her grundlag for, at vi skal arbejde videre med noget sprogudvikling inden for dansk som andetsprogsbasis, så laver man en smittemodel, som så bliver grundlag for den første visitationsperiode. Den kører så i 9 måneder, hvor man så løbende i de 9 måneder hele tiden er inde og kigge på og justere, hvor er vi i forhold til sproget, hvor er vi i forhold til udviklingen. Er der så, når man er ved at være de 9 måneder henne, tænker, at der er stadig grundlag for at køre videre, så laver man smitten og sender ind til visitationsperiode 2. Og den kører 1/2 år, og der er det samme igen. Smitten den skal være hele tiden opdateret, være sådan en udviklingsundervisningsplan i forhold til barnet, hvor alle de nære professionelle arbejder sammen, dansklærer, matematiklærer, dansk- og andetsprogslærer, pædagoger der omkring. Og det kører så 1/2 år igen, og så har vi den sidste visitationsperiode. Det har simpelthen været en grundlæggende præmis for hele den måde, vi har ønsket at indrette området på. Det er, at alle elever de skal gå i skole det sted, hvor de er bosat. De skal være en del af skolelivet. De skal være en del af fritidslivet. Forældrene skal kunne gå op på skolen og aflevere barnet. Det er en grundpræmis for hele vores organisering af området. Så når vi har et tosproget barn, der er flyttet til Jammerbugt Kommune, så bliver det simpelthen indskrevet i almenklassen fra dag 1 af. Men det bliver også samtidig tilknyttet et modtagerhold, fordi vi er godt klar over, at vi bliver nødt til at skal arbejde med den sproglige formåen i nogle andre sammenhæng end nødvendigvis almenklassen. Så det betyder, at man er både tilknyttet almenklassen, men man er også tilknyttet et modtagerhold, hvor man arbejder med den sproglige formåen. Og det betyder konkret, at der kan være nogle elever, som har 30% af deres undervisning på modtagerholdet og resten i almenklassen. Der er nogen, der til en start har 90% af undervisningen på modtagerholdet. Så på den måde så bliver det meget fleksibelt tilrettelagt, at man går ind og kigger på, hvor meget har eleven behov for at være på modtagerholdet. Grundtanken er, at fagligheden og økonomien skal gå hånd i hånd med hinanden. Det, jeg har været rigtig optaget af, det er, at økonomien den ikke kommer til at køre i et spor, og så arbejder vi med den faglige udvikling i et andet spor. Mm. Så derfor har det været en forudsætning, at der, hvor eleven er i forhold til den sproglige udvikling, det er simpelthen det, der bliver udgangspunktet for, hvad er det for en økonomi, der skal følge med eleven. Mm. Så det er hele den anden vej omkring. Det er, at det er fagligheden, der dikterer, hvad det er for en økonomi, der skal ledsage det enkelte barn. Det er en effektiv måde, både ud fra, kan man sige, et fagligt perspektiv, fordi vi har hele tiden fokus på den enkelte elev og progressionen i forhold til den enkelte elev. Og så er det i en tid med trange ressourcer i kommunerne, så er det en ret effektiv måde at organisere det her på og få mest mulig kvalitet for pengene, via at du har den her fleksibilitet i forhold til din modtagerhold. Så det er noget af det, der har vægtet rigtig, rigtig højt for os, det er at sige, hvordan kan vi få mest faglighed ud af den økonomiske ramme, vi har i Jammerbugt Kommune.